Velkommen i sofaen. Mit navn er Thomas. Jeg er grundlægger og ejer af Hardware Online. Og i dag skal vi gøre noget lidt usædvanligt. Vi skal lave en unboxing. Jeg har fået sådan en stor kasse her tilsendt fra Gigabyte. Inde i kassen, der skulle der meget gerne være et stykke rundkort. Et sæt 690 Aorus Extreme. Det vil sige 12. generation Intel CPU'er. Og der er også en lille kasse nede med en lille Intel CPU. Så lad os spille ud af den her grimme kasse, og lad os se, hvad der er inde i. Der er et stykke ekstremt tungt og stort kasse til motherboardet. Og inde i den her lille en, der skulle der ligge en CPU. Det skulle være en i9'er 1290K. Så lad os kigge lidt på tingene konkret og se, hvordan det ser ud. Ja, så fik vi tingene ud af kassen. Og inde i kassen, der var der måske den største bundkortkasse, jeg personligt har set. Den, jeg har vejet den. Den vejer lige over 5 kilo. Og en meget anonym udseende ting. Så lad os starte med lige at pakke ud her. Fordi her, der har vi meget anonymt indpakket. En Intel i9, det er i hvert fald blevet lovet. Ganske rigtigt. En i9 12900K. Og her der kan I se den nye sokkel. Den er blevet mere aflang, hvor at de tidligere var mere firkantet. Lad os lægge den her ned i posen igen, indtil vi lige monterer den i bundkortet. Lægger vi lige her til side, og så smider vi det her væk. Og lad os så ellers se at åbne den her. Den åbner simpelthen op som sådan her. Og indeni, der ligger, jeg ved ikke om I kan se den, bundkortet. Hvad skulle det ellers ligge? Jamen, selve bundkortet, det er en solid ting. Den vejer også godt. Jeg vurderer, at den vejer mellem 2 og 2,5 kilo. Nogle gode, solide, store køleribbe på alle de vigtige dele rundt om CPU'en. Og flot cover, også på bagsiden. Virkelig noget, der føles som kvalitet lige at få i hænderne. Vi lægger den lige her til side. Lad os se, hvad der er nede under her. En god, solid ramme. Så den går i hvert fald ikke i stykker, når vi bestiller den på nettet. Nogle klistermærker. Og så har vi ellers hele kassen her. Med alle de forskellige ting, der er. Heri, der har vi nogle kabler af forskellige slags. Og nedenunder der er der fire kabler. Herover der har vi noget. Vi har et USB-drev. Og vi har igen her nedenunder nogle wifi-nøgler. Ikke wifi-nøgler, wifi-antenner. Vi har en kasse herover. Vi kan tage ud, hvor i der ligger et lydkort, som man kan få bedre lyd på sin computer, end hvad man ellers bare kan på normale kort. Vi har flere kabler til at forbinde forskellige ting på, og vi har et memory shield. Alt sammen super flot. Altså det giver virkelig en lækker følelse af, at man har købt noget kvalitet her, når tingene bare bliver præsenteret så lækkert. Men det var indpakningen. Lad os stille kassen væk. Jeg skal selvfølgelig sætte mig. Og også flot billede på bagsiden. Og lad os kigge på selve bundkortet. Så til det formål, der flytter jeg jer lige tættere på, så I får et billede ovenfra, og så monterer vi CPU'en.
Så er vi tilbage på en ny vinkel, hvor vi ser alt det vigtige og meget mindre af mig. Vi har indsatsbuen her, og den skal vi selvfølgelig have ned i soklen. Så lad os starte med at afmontere den her. Gør vi lige med et snuptag her. Og så åbner vi op der, så det er som regel nemmere at få ud. Sådan. Det er bare beskyttelsen til, når du køber bundkortet, og det bliver transporteret. Og så kan vi ellers åbne soklen op her og putte vores Intel CPU i. Og som altid, så kan sådan nogle her kun monteres én vej. Så du kan ikke montere dem forkert. Lad være med at mase dem i, hvis du tror, den gør på en anden måde. Jeg tror, den skal vendes den vej her, fordi det kan jeg se på de små takker. Og hvis mine store pølsefinger ellers kan komme til. Sådan, vi kan se. De fire små takker hernede, de passer perfekt, og CPU'en sidder fast. Lukker ned, låser den fast, sådan. Så er CPU'en monteret, og det næste vi skal gøre, det er selvfølgelig, der skal monteres noget RAM, vi skal have en køler på, og så er vi ellers klar til at teste. Vi skal nok også lige have fundet ud af, hvor vi har pladsen til vores M2 harddiske. Jeg gætter på, de ligger hernede under. Der sidder i hvert fald nogle skruer her, der kan tages af, og typisk er det den her placering, de er. Det er også nogle gode shieldet, der er metal rundt om soklerne til PCI Expressen, sådan så det virkelig føles som om, at det er kvalitet, det her. Det hele føles, ja, som sagt, virkelig lækkert. Og vi kan se her på siden, hvordan alle tilslutningerne er lavet på siden, sådan så man ikke skal have en masse ledninger løbende hen over toppen af bundkortet. Alt i alt super lækkert. På nuværende tidspunkt har jeg desværre ikke modtaget rammen, så den kan vi ikke montere i den. Men jeg er blevet lovet, at den skulle meget gerne komme, sådan så vi kan lave en anmeldelse af det her bundkort. Og CPU selvfølgelig her i starten af november måned. Det er tilladt at frigive dem fra den 4. november, så lad os håbe, at vi har tingene klar til den tid. Ja, så er vi tilbage og kan se mig. Og jeg synes lige, vi glemte lige at kigge på denne side, for der er virkelig mange connectors her, som du kan bruge til at forbinde til dine enheder. Du er jo i hvert fald ikke tør for USB-porte lige forløbet. Så jeg er rigtig begejstret for det her. Jeg synes, at det føles som rigtig god kvalitet. Prisen følger selvfølgelig også med. Jeg kender den ikke på nuværende tidspunkt, men tidligere generationer af tilsvarende bundkort, de ligger jo på 4.000-5.000 kroner. Så det er nok det samme prisklasse, vi skal forvente, den her ligger i. Så tak for at du kiggede med. Jeg håber, du har nydt det her lille forsøg med at prøve at lave nogle videoer. Og så håber jeg, at du kigger med igen i starten af november, når vi er klar til at lave en anmeldelse af det. Tak for i dag.